Åh, det gider man bare ikke. Jeg kan gøre noget nu. Nu er den bombe bare på vej ned mod mål, ikke? Vi kommer afsted til Afghanistan. Og der har vi på det her tidspunkt, der har vi fået den her targeting pot, som gør, at vi selv kan læse bomber ind. Det havde vi ikke på Balkan. Og vi har også fået de her laserguided bomber, som vi flyver med. Og jeg har været dernede, jeg var den første, der får ind i Afghanistan, faktisk 2. oktober 2002 må det være. Og min første periode, der sker ikke noget. Altså der sker en masse med lange missioner, og vi flyver noget show og force, men vi kaster ingen bomber på det her tidspunkt. Og jeg kommer hjem og holder jul og kommer derned igen, og der har vi den her mission, hvor jeg kaster en bombe første gang. Der har vi haft en mission lige inden, hvor vi har 2 fly ude, som prøver at lukke sådan en hule engang. Altså en mission, vi kendte til. Vi vidste, at det var den her hule, vi skal over og kaste bomber på, og vi prøver at se, om vi gør det. Så en kendt mission, eller kendt target, ikke? Altså inden man går ud af døren. Men den her mission, jeg kom ud på, der er vi ude. Jeg ved godt, at jeg er på vej mod det område nord for Kandahar, hvor vores hollænder lige har været der og kastet bomber. Så vi ved godt, der sker et eller andet. Og vi kommer ind og snakker med ham her, Ford Air Controller, som står på jorden, og bliver begyndt at guide os ind til et område. Og vi kan også se, at der ligger faktisk over os, der ligger sådan en B-1 Lancer, et kæmpestort amerikansk bombefly, som har plads til temmelig mange bomber. Og under os, der ligger så også en amerikansk drone og flyver rundt. Så det er sådan meget mere intenst, end hvad jeg har oplevet tidligere på det her tidspunkt. Og vi begynder at snakke med ham med Ford Air Controller, og han giver os nogle koordinater. Man kan godt høre, der er måske lidt mere pitch på hans stemme, end man har været vant til, når man har øvet det i Oxbøl, eller hvor man har fløjet rundt og trænet close air support. Og på et tidspunkt kan man også godt høre, at der er faktisk maskingevær, der ligger skyder i baggrunden. Så det er ikke bare en gut, der står på en høj og udpeger eller imod. De ligger faktisk i kamp dernede. Og vi har fået det her position, og det ligger på sådan, ligesom en skråning, en høj dernede i det område. Den har vi fået øje på. Og det er, målet ligger ligesom inde i en dal, og så er der sådan bjergsider på begge sider af det her target der. Og han vil godt have, at vi faktisk skyder med maskinkanonen først, for ligesom at være sikre på, at det er det her mål. Og det er lidt pussy, fordi vi har aldrig nogensinde trænet det, vi kalder high angle strafe, altså hvor du kommer med en forholdsvis høj dykvinkel. Der er vi altid hjemmefra at træne det, vi kalder low angle strafe. Så man må jo gøre det, der skal til. Så vi holder selvfølgelig over bjergen, og så får man et eller andet til at passe, og man flyver først sådan et dry run, hvor han står. Jamen det peger den rigtig meget, så det er nok meget godt, ikke? Og kommer op igen, og så affyrer maskinkanonen, og jeg skyder. Og så kigger jeg ud og tænker, fuck, hvor bliver de af de kugler, ikke? Og på vej op der, okay, der ramte de, fordi jeg skyder på meget længere afstand, end jeg havde været vant til. Simpelthen, det var bare et uvant scenarie, ikke? Men de rammer så på bakken der, og ham, vores Ford Air Controller, han siger, at han vil gerne lige have et til, så jeg siger til min yngre, okay, du, så prøv lige at gå ned og skyde. Så ændrer han så mening. Jeg siger, at jeg vil ikke kaste en bombe i stedet, så vi ændrer lige planen. Så jeg går ind for at kaste den her bombe også. Ikke? Og vi kommer rundt, og man får den her, de kører rundt ind på finalen, og jeg har lidt problemer med at høre om bunden af bjergene, men vingerne ligger på den anden side, så man siger, at man er in hot, og så skal man have den her clearance, så jeg kan ikke høre det, og heldigvis kan min wingman, så han fortæller mig, at du er cleared hot. Så jeg kører ind og har det hele stående korrekt på mit target port og kaster den her bombe. Og det øjeblik, jeg trykker på pickle-knappen og bomben bryder af, så kalder fakken abort, abort, abort. Fuck, man. Det gider man bare ikke. Jeg kan gøre noget nu. Nu er den bombe bare på vej ned mod mål. Ikke? Og normalt så vil jeg have det mest zoomede billede, jeg har på den her barktop, så jeg bare kan se så detaljeret som muligt, hvor den her bombe skal gøre. Ikke? Men sådan bare på refleksen, så går jeg ud så white billede som overhovedet muligt, nu her, hvor jeg læser bomben ned. Og jeg ved ikke, hvad jeg troede eller tænkte, altså, om der kom en eller anden skolebus kørende hen over bakkerne op mod den her bakke, eller bare sidder og kigger, er der noget på vej ind mod det her område, som ikke skal være der. Ikke? Og sidder bare der, bum, og heldigvis rammer bomben, hvor den skal. Og stødet ligger sig, og han kalder, så godt hit, og det gik, som det skulle. Ikke? Og bagefter fortæller han mig så, at okay, der var nogle non-kompetenter, som var på vej i området. Det er derfor, han ville have rapporteret. Der skete ikke noget med nogen, der ikke skulle ske noget med.